God aften og velkommen til. Mit navn er Sissel Bjerrum fra SAT, og jeg er museumsinspektør på Odense Bys Museer. Og i aften skal vi høre om Marshallplanen. Og der er måske nogen, der tænker, hvorfor skal vi lige høre noget om det? jeg skrev engang i Tidernes Morgen afhandling om Marshallplanen. Så det er sådan en, ja, sådan man siger, gammel kærlighed ruster aldrig. Og her under coronakrisen har vi hørt Marshallplanen blive gentaget igen og igen, som sådan en reference for de her hjælpepakker, der bliver givet for at understøtte økonomien. Og på den måde, der giver Marshallplanen sådan et godt, altså ja, sådan en historisk reference for, altså hvor er det vi, hvornår ser vi de her store hjælpepakker fra statens side til at understøtte økonomien, hvordan, hvad er deres historie, og hvordan kan man opfatte altså Marshallplanen, som vi hører igen og igen, som sådan en ja, sådan et refrang eller en refrang eller en reference. Har den overhovedet noget med de hjælpepakker at gøre, som vi ser i dag? Ja. Og min tanke var, at jeg siger noget om Marshallplanen. Altså hvad var Marshallplanen overhovedet for en størrelse? Hvordan virkede den? Og så vil jeg sige noget om det, jeg særligt har studeret, og det er en lang række studierejser, som blev arrangeret til USA som en del af den her hjælpepakke. Og så vil jeg afslutte med at sætte Marshallplanen i sådan et lidt større perspektiv. Ja, men allerførst. Hvad var Marshallplanen overhovedet for en størrelse? Var det overhovedet en plan? Der er mange historikere, som har påpeget det her. Det kan godt være, vi kalder det en Marshallplan. Men det var faktisk ikke en plan, eller det var i hvert fald ikke én plan. Måske var der nærmere tale om en hel række forskellige planer. Der er så altså nogen, der har kaldt Marshallplanen for en UFO, altså sådan en størrelse, som kom flyvende ind, og ingen vidste rigtigt, hvor den kom fra, og ingen vidste, hvor den skulle hen, og ingen har helt nogensinde forstået, hvad det var for en størrelse. Altså, det er jo sådan meget populært sagt. Men når det nu ikke var en plan, hvad var det så? Altså Marshallplanen bestod af en lang række forskellige initiativer, som skulle hjælpe den europæiske økonomi på fode igen efter 2. verdenskrig. Men der var ikke tale om en nødhjælpspakke, eller altså den her sådan umiddelbare hjælp lige efter krigen. Den kom først, Marshallplanen trods først sådan rigtig kraft, i 48. Så altså sådan de her sådan umiddelbare hjælpeinitiativer, de havde ligesom haft tid til at gøre deres arbejde. Men det, man kunne se manglede, det var simpelthen at få gang i økonomien igen. Der var stor mangel på dollars. Det kan man jo også godt opleve i sin egen økonomi. Jeg kunne godt trænge til nogle dollars, altså, men hvad i alverden betyder det? Det betød, at den internationale handel, den var bare et udfordret af, at de forskellige valutaer ikke var direkte konvertible. Det internationale handelssystem, man havde haft før krigen, var slået i stykker. Og Danmark, som havde haft meget åben økonomi før 2. verdenskrig, led meget under det her, og som de fleste nok ved, så var en rigtig stor handelspartner for Danmark. Det var det engelske marked, men pundet led også her i efterkrigstiden og blev devalueret. Så den allervigtigste internationale valuta, det var dollaren. Og den skulle man bruge, når man skulle købe ind på det amerikanske marked. Og det skulle man, fordi den europæiske produktion var simpelthen ikke, den var ikke kommet ordentligt i gang endnu. Så hvis man skulle købe
maskiner eller råvarer, så var det altså i USA, man skulle handle. Og når der så ikke var dollars nok, så kunne man ikke handle. Så det var sådan det umiddelbare problem. Og sådan på den lidt længere bane, så handlede Marshallplanen også om at modernisere den europæiske økonomi og gøre den mere lig den amerikanske, som amerikanerne sjovt nok selv så som et forbillede, og det gjorde europæerne sådan set også. Og så skulle Marshallplanen også fremme europæisk samarbejde, fordi man regnede med, at det på sigt ville kunne forhindre en ny krig. Altså hvis lande samarbejder både politisk og også handler med hinanden, så er det måske mindre sandsynligt, at de går i krig med hinanden igen. Så der var altså en række forskellige dagsordner her, og der var også en række forskellige programmer inde i Marshallplanen. Ja, sådan helt overordnet om forløbet. Hvornår begynder Marshallplanen? Vi har den berømte tale af udenrigsministeren George Marshall i juni 1947. Det er egentlig en forholdsvis kort tale, hvor han siger, at vi må dog gøre noget. Vi må dog gøre noget for at hjælpe europæerne. Og han siger egentlig ikke så meget om lige præcis, hvad det er, man skal gøre. Men han får ligesom plantet den her idé. Og så laver man, altså man inviterer faktisk alle europæiske lande med i Marshallplanen, også de østeuropæiske lande, som så vælger ikke at deltage. Og det er sådan, altså den her Marshallplanen blev på papiret i hvert fald lagt åben frem, men det var ikke nogen overraskelse, at de østeuropæiske lande ikke ønskede at deltage. Ja, og Marshallplanen blev ratificeret i Danmark i sommeren 48. Altså, den skulle først vedtages i det danske Folketing, fordi det var ikke bare en check, man fik i hånden. Værsgo at købe ind i dollars. Nej, der var en række krav, man skulle overholde for overhovedet at kunne deltage, og det var også derfor selvfølgelig, at de østeuropæiske lande valgte ikke at deltage. Men de danske politikere skulle altså også diskutere det her grundlag. Marshallplanen sluttede officielt for Danmarks vedkommende i juni 1953, men mange af initiativerne de fortsatte altså frem til omkring 1960. Og der er ret stor forskel i de forskellige deltagerlande på, hvornår man egentlig kan sige, at Marshallplanen var afsluttet. I Østrig har man stadigvæk fondsmidler, som stammer fra Marshallplanen. Og hvad var så grundtankerne bag denne her plan? Hvad var det, man ville? Hvordan var det, man tænkte den her hjælpepakke? Forbilledet faldt man i New Deal fra 1930'erne. Hvor økonomien som bekendt brød sammen efter det store børskrak, og man kom ind i en økonomisk depression. Og altså New Deal gik ud på, at staten kunne gå ind og være en hjælper, der kunne få økonomien i gang igen, kunne understøtte de arbejdsløse og sætte sådan store offentlige projekter i gang. Byggerier af veje og broer, dæmninger i den her stil. Og så har jeg sat sådan et fint et graf på her. Der viser det amerikanske bruttonationalprodukt, fordi New Deal var ikke bare sådan en, ja, sådan en fjern reference, en god idé, noget man kunne efterfølge. Man var simpelthen bange for, at man ville ramme en ny depression efter krigen. Som I nok kan se, så dykker bruttonationalproduktet i USA kraftigt her efter krigen. Så en af tankerne med Marshallplanen var også at give en hjælpende hånd til den amerikanske økonomi. Så det var altså også en hjælpepakke til den amerikanske produktion. Når europæerne manglede dollars, så kunne de ikke købe ind i USA, og det gik ud over den amerikanske økonomi. Så der var altså hvad kan man sige, en win-win på spil her.
Ja, New Deal. Altså det var det her med, at staten kan spille en positiv rolle i økonomien. Og det er, altså der kommer nogle tanker i USA her, som er noget af det tætteste, vi kommer på sådan en nordisk velfærdsstat. Med de store offentlige investeringer, vi ser her, industrien og landbruget, der går hånd i hånd om at producere varer til amerikanerne. Og jeg skal huske at sige, der er jo sådan rent kronologisk, at der er ikke så langt fra 30'erne til efterkrigstiden, så der er også simpelthen et rent sådan person sammenfald her. En del af dem, der havde siddet i den amerikanske administration under New Deal, de flyttede med over i den administration, der skulle tage sig af Marshallplanen, så også sådan ned på sådan personniveau, kan man se de her sammenhæng. Det var selvfølgelig ikke alle, der var lige vilde med Marshallplanen. Og sådan vi kan se, at sådan set ud fra et amerikansk perspektiv, så var det, altså så lå Marshallplanen på mange måder sådan til venstre i amerikansk politik. Men i Europa fandt man selvfølgelig folk, der var endnu længere til venstre, kommunisterne. Og de hæftede sig meget ved de her forskellige krav, der var til dem, der skulle modtage Marshallplanen. Og man talte om sådan en ny form for amerikansk kolonialisme. Men det glemmer man nogle gange. Det var ikke kun kommunisterne, der var imod Marshallplanen. Altså man fandt en hel del skepsis også blandt borgerlige politikere. Her har vi Thorkild Christensen fra Venstre, som i folketingsdebatten om Marshallplanen sagde således: hvad jeg særligt vil fremhæve af dette, at det forekommer mig ikke heldigt, at der står, at vi på anmodning skal tilstille et andet lands regering detaljerede forslag om særlige planer, som vi agter at iværksætte. Bortset fra, at jeg ikke har den tro på planøkonomi, som visse andre medlemmer i dette høje ting, forekommer det mig uheldigt at bruge ordet forslag om dokumenter, som et lands regering skal tilstille et andet lands regering. Man kunne deraf få det indtryk, at det drejer sig om ting, som dette lands regering skulle godkende, skulle tiltræde. Det er det, der plejer at ligge i ordet forslag. Det må naturligvis være sådan, at vi skal gennemføre i dette land, skal vi bestemme. Så der er ligesom to ting på spil her. Det ene er det her krav, som amerikanerne stiller om, man skal altså planlægge ting i sin økonomi, og hvis man gerne vil ud af den her, det her menageri, man er havnet i, så skal man også have en plan for, altså man skal lægge budget for eksempel, og man skal ikke bare sige, jamen vi håber på, at vores valutabalance den kommer i orden igen. Nej, man skal faktisk gøre rede for, hvordan i verden man skal nå derhen. Det er den ene ting, altså det her med den meget planlagte økonomi. Og så er der det her med, at man selv skal bestemme, hvad man gør, altså amerikanerne skal ikke bestemme, hvad danskerne skal gøre. Men det var faktisk et krav. Så det, man slap ikke helt for den amerikanske indblanding, hvis man ville have del i Marshallplanen. Og Marshallplanen blev som bekendt vedtaget på trods af den her skepsis, der altså fandtes. For der var vigtige begrundelser på bordet. For det første selvfølgelig det her med økonomien, man havde brug for adgang til de her dollars. Men der var også en frygt for en ny krig. Man var både bange for sådan det europæiske højre, og man var selvfølgelig også bange for det østeuropæiske, den yderste venstrefløj af kommunismen. Ja, når vi så ser på Marshallplanen overordnet, så kan det godt undre, at Danmark faktisk var et af de lande, der modtog flest dollars set sådan i forhold til landets størrelse. Det bliver
så den kom tilbage til, hvordan kan vi egentlig forklare det. Men hvis vi ser sådan helt overordnet på det, så gav amerikanerne omkring 1% af BNP til den her hjælpepakke. Så det vil svare til sådan nogenlunde, hvad vi giver sådan i ulandsbistand eller noget af den stil. På det her tidspunkt, og det lyder måske ikke så meget, 1% af det amerikanske BNP, men altså, det man skal forstå, det var, at det her det var et nybrud, det var altså ikke noget, man plejede at gøre, og bare sådan næsten forære penge væk til andre lande. Ja, men 1% af det amerikanske BNP, og den amerikanske økonomi var selvfølgelig meget større end den europæiske på det her tidspunkt. Så derfor var det relativt flere penge fra modtagerlandene. Og i det danske tilfælde var det faktisk omkring 7-8% af BNP i den her periode. Så det var forholdsvis mange penge. Ja, hvordan virkede Marshallplanen så? Hvad gjorde man overhovedet? Jeg sagde før, at man sendte ikke bare en sæk. Faktisk var der ikke nogen dollars. Det var ikke dollars, der bevægede sig fra USA til Europa. Det var derimod varer. Som for eksempel vores traktor her. Nej. Det man gjorde, det var, at den amerikanske regering oprettede en fond i USA for amerikanske skatteyderes penge, og når så en dansk landmand, han gerne ville købe en traktor, så skulle han selv betale for traktoren. Og de penge, det betalte han i danske kroner, og de blev samlet op i en stor kasse i Danmark. Det blev kaldt modværdimidlerne. Og så blev der ellers bestilt en traktor i USA, som den her fond, den amerikanske fond, betalte for, til den amerikanske industri. Ikke? Så I kan godt se, at den her hjælpepakke, den virker gange to. Ikke? Vi har både den amerikanske økonomi, som får et boost af den her hjælpepakke. Det er skattekroner, der ryger direkte ud i produktionen. Og så har vi selvfølgelig den europæiske økonomi, som nyder godt af, at man kan importere de her varer, som man ellers ikke ville kunne få fat i. Og man samler altså en hel masse penge op i den her kasse, som hedder modværdimidlerne. Det man fik for sin dollars, det var i høj grad, som sagt, maskiner, traktorer. Det var foder til dyrene. Altså det danske landbrug producerede mange animalske produkter, og det krævede også, at man importerede foderstoffer. Man importerede råolie, bomuld, metaller. Man fik også lov til at importere tobak, selvom der var en del sådan, amerikanske politikere, der synes, det var alligevel. Det var meget flot, at man kunne få sådan hjælp til at importere tobak. Undskyldningen var så, at det var vigtigt for de europæiske arbejdere, at de kunne få adgang til tobak. Og glade arbejdere, det var gode arbejdere. Og det mit projekt handlede om, det var i virkeligheden den her sådan mere ukendte side af Marshallplanen, altså de her modværdimidler. Den her store kasse af kroner, som blev samlet op i den her statslige pulje, den store kasse. Og der skulle man aftale med amerikanerne, hvordan er det, vi skal bruge de her penge. Og amerikanernes store ønske, det var, at man skulle gennemføre en modernisering af sin økonomi, sådan efter amerikansk forbillede. Og ja, har jeg sådan legnet op, hvad man brugte pengene på, så Danmark valgte man at betale mange penge af på lån. Brugte man også pengene til lån til virksomheder til landbrug, altså sådan at man kunne modernisere både virksomheder og gårde. Man brugte penge på forskning, så havde man sat nogle penge af til det, der hedder produktivitet. Kommer jeg tilbage til. Den tekniske bistand, kommer jeg også tilbage til.
så en mindre del til militær infrastruktur og færøske formål. Og det her med afbetaling af lån, det var slet ikke amerikanernes kop te. Det var ikke sådan, de egentlig mente, at de her modværdimidler, de skulle bruges. De skulle aktivt ud og virke i økonomien, og ikke ned i sådan en kedeligt lånehul. Men ja, der nåede man så til sådan et kompromis, hvor det var vigtigt for især de borgerlige politikere, at der blev talt af på statens gæld. Ja. Men det var vigtigt for amerikanerne, at de her penge blev investeret i initiativer, som kunne øge den danske produktivitet. Og modværdimidlerne blev generelt i de europæiske lande brugt til sådan, at modernisere industrien. Og i det danske tilfælde blev der også brugt ganske mange penge på landbruget. Der blev blandt andet oprettet et produktivitetsudvalg, som skulle se på, hvordan kan vi øge produktiviteten i dansk, produktion. Og her var studierejserne en del af pakken. Man lavede også informationsmateriale, som f.eks. det her herlige blad Produktivitetsnyt, som blev sådan delt ud til alle dem, der overhovedet kunne tænke sig at have det. Man lavede film og foredrag. Så kunne man låne penge til at modernisere sin forretning for. Og så kunne man også få ekspertanalyser og anbefalinger. Altså eksperterne var amerikanere, som rejste fra USA og så til Danmark og gav og gennemgik for eksempel det kunne være en skotøjsfabrik. Hvordan kan vi modernisere den her skotøjsfabrik, så den bliver mere produktiv? Ja, så den tekniske bistand, det var altså en del af Marshallplanen og sådan en lille bid af den, som i høj grad gik ud på ligesom at danne europæerne efter amerikansk forbillede med det formål at øge levestandarden, og det var ikke sådan udelukkende for europæernes blå øjne skyld, altså det var også fordi man regnede med, at arbejdere, det lever godt, de bliver ikke kommunister eller laver på anden måde sådan social uro. Og det man gjorde, det var at lave de her produktivitetscentre. Man fik besøg af eksperter, og man arrangerede studierejser til USA. Her kan I se sådan en oversigt over de forskellige initiativer. Ja, og hvad skulle man så forstå ved det her produktivitet? Altså det er jo meget sådan et abstrakt begreb. For amerikanerne galt det om at få mere ud af de mandskabstimer, altså løntimerne, og det kan man få ved hjælp af mekanisering blandt andet. Men det er sådan det overordnede mål, det var altså en højere levestandard, og vi kan se det her ude på ideen her via det her blad Produktivitetsnyt. Vi kan få en mere produktiv økonomi. Og så kan vi også få råd til de her små glade bier, som spiser is. Og bladet, det skriver her, der er sådan virkelig smurt godt med patos på her. Havde H.C. Andersen, der parentes bemærket, havde et skarpt blik og en brændende interesse for tekniske fremskridt i livet i dag, kunne han måske have skrevet et eventyr om den lille pige med iskagen. Ikke? Det er her, vi skal hen med den her produktivitet. Ja. Så sådan en del af Marshallplanen gik altså ud på at uddanne europæer, og der blev arrangeret en hel masse sådan studierejsehold til USA, hvor man kunne sådan på nærmeste hold få lov til at se den amerikanske industri efter i sømmene. Gjorde man noget lignende i dag, ville man nærmest blive beskyldt for industrispionage, tror jeg. Altså, det er ret imponerende at se de ting, man er kommet hjem med, altså sådan fuldstændige plantegninger over fabrikker, og her
skal samlebåndet stå og her er pakkeriet, og sådan fungerer et moderne lager osv. osv. Det man gjorde var, at man sendte en ansøgning ind til produktivitetsudvalget, og ellers kunne det også være, at produktivitetsudvalget arrangerede, altså at det sådan initiativet blev taget fra oven. Og så skulle man igennem sådan en længere ansøgningsproces. Og så kom man afsted på den her studierejse, som typisk varede 2-3 måneder, så det var altså et længere besøg. Og så skulle man skrive en rapport, så derfor ved jeg også noget om, hvad var der overhovedet, man lærte. Og så skulle man, altså både om, hvad man lærte, da man var i USA, men også en senere rapport, hvor man skulle skrive, hvad har jeg så ændret noget hjemme i min egen virksomhed. Og når man ser på, jamen, hvad vil folk så gerne studere, altså, så var der mange, der studerede industri, arbejdsmarked, og det var egentlig det, som de her midler var blevet sat af til. Men man kan også godt se, at i de danske tilfælde, der fik ganske mange fra landbruget også lov til at tage afsted. Så glemmer jeg at sige, at handel og marketing, den fylder også en hel del. Og jeg vil nu vise jer nogle sådan nogle eksempler på de her rejser og på, altså hvad var det så folk, når de rejste tur med hjem. Den danske fagbevægelse var en vigtig målgruppe for amerikanerne. Man havde et vældig godt samarbejde med de socialdemokratiske politikere, som ikke var bange for det her sådan, nu skal staten gribe aktivt ind i økonomien. Det kunne man godt lide. Og derfor var det på flere punkter faktisk lidt kortere fra socialdemokraterne til amerikanerne, end der var fra politikere fra venstre og konservative så til amerikanerne. Og man delte også sådan en ret kraftig antikommunisme. Men der var alligevel noget i det her med produktivitet, som kunne være vanskeligt for en fagbevægelse sådan rigtig og omfavne. Fordi når man sætter flere maskiner ind på en fabrik, er der så ikke også nogen, der mister deres arbejde? Sådan helt overordnet, der kan man sige, at den socialdemokratiske fagbevægelse faktisk købte ideen om produktivitet, altså det her med, at hvis vi producerer vores varer på en mere effektiv måde, så bliver vi alle sammen rige, også selvom der lige er nogen i første omgang, der skal finde et andet job et andet sted. De her mænd fra danske fagbevægelse, som var afsted, de skrev en rapport, som de valgte at kalde Amerika er anderledes. Ikke? I kan godt høre det. Det er sådan en lille smule en ambivalent titel. Og det de især kunne lide, det er de her sådan store New Deal projekter her. De var blandt andet at se The Tennessee Valley, hvor man har de her store dæmninger, hvor man kunne producere strøm. Og der, hvor de var mere kritiske, det var noget i forhold til den amerikanske fagbevægelse. Den brød de sig ikke om. Den synes de, den var svag, og den var dårligt organiseret. Så man skulle altså holde fast i sådan dansk fagforeningstradition, men låne nogle af de her idéer til, hvordan man kunne støtte økonomien. Så var der selvfølgelig også en hel del fra den anden ende af bordet, altså ledere fra industrien og en hel masse ingeniører, der stod afsted for at studere mekanisering, automatisering, standardisering, specialisering, produktionsplanlægning. En hel masse tekniske ting, men noget, der blev lagt meget vægt på også her, det var noget, man kaldte produktivitetsmentalitet. Og hvad er nu det for en størrelse? Her, sådan meget igen. Sådan meget med et godt lag patos på, for den blev det forklaret her, produktivitetsnyt. Altså
produktivitetsmentalitet, det er selvfølgelig den gode arbejder herovre, den grønne, som gerne vil samarbejde med sin arbejdsgiver, og som arbejder hårdt, hvorimod den dårlige arbejder. Han er sådan præget af vanetænkning og slendrian. Her er endnu en, ikke? Arbejderen, der arbejder hårdere bank for at banke nogle søm i. Han sætter gang i økonomien. Eksporten, vi tjener noget valuta. Den arbejderen, der står og laver ingenting, ikke? Han gør selvfølgelig lige det modsat. Så der er sådan et vekselspil der mellem fagbevægelsen, som kunne lære noget i USA, og industriens ledere, som også kunne lære noget i USA, men det var ikke altid lige nøjagtigt det samme. Man iværksatte også sådan en charme offensiv sådan direkte henvendt til sådan de største danske virksomheder, hvor man inviterede direktørerne sådan på en rundrejse i USA, og blandt andet her fra Thomas Petri. Men selv de her sådan selv direktørerne fra sådan de store danske virksomheder kunne faktisk blive enige med fagbevægelsen i det her, der er noget anderledes over de her amerikanere. Det er ikke alt, vi sådan kan tage direkte med hjem. Og der bliver spurgt her, hvem er egentlig lykkeligst? Amerikanerne med alle de moderne narstræer i køkken og hjem, eller danskeren, der har adgang til alderdomsunderstøttelse og sygeforsikring. Og her er en lille vittighedstegning fra samtiden, hvor man selvfølgelig også synes, det var lidt sjovt det her med, altså fagbevægelsen, der tog til USA, de så én ting, det er arbejdsgiverne, der skal tage sig sammen og sørge for ordentlige forhold, eller det er arbejdsgiveren her, der får øje på den dovne arbejder, som ikke har sit produktivitetsmindset helt på plads. Ja, et stort fokusområde var detailhandlen, der ikke var så velrepræsenteret måske i begyndelsen af Marshallplanen og den tekniske bistand, men bliver det sådan i 51-52. Og det er et område, vi kan se forandrer sig rigtig, rigtig hurtigt i 50'erne. Hvor man går fra sådan de traditionelle butikker over til at få mere og mere selvbetjening. Og det er det, at man henter sådan meget direkte fra USA. Og man kunne så få hjælp via Marshallplanen til ikke bare at studere de her idéer om, hvordan man laver selvbetjening eller fjernlærer. Man kunne også få lån, så man kunne lægge sin købmandsbutik om til en selvbetjeningsbutik. Så det er sådan et sjovt sted, hvor vi kan se nogle af de amerikanske idéer blive implementeret sådan meget direkte. Men det er også et af de steder, hvor vi kan se sådan meget direkte modstand faktisk. Fordi det kunne godt være, at brugsforeningerne og købmændene var vilde med selvbetjeningen, men det var specialbutikkerne faktisk ikke. Og her har vi Max Lindskov, som faktisk blev inviteret med på en studierejse, selvom han var meget sådan kritisk over for de amerikanske idéer. Han var repræsentant for de her specialbutikker. Han var ostehandler. Og her har han fået sådan en lille sang med på afrejsen, hvor der står, vi ved nok, der viskes i krogen om, at du ikke kan lide systemet. Altså han var sådan meget udtalt kritisk over for selvbetjening. Og at det var galt, at på turen du kom, men her er vi vel just ved problemet. Du ønsker ved selvsyn og helt stillet frit at se, om systemet er godt eller skidt. Så selvom alle altså var sådan ret eksplicit kritisk, så kunne man godt komme med på sådan en studierejse. Og ja, så har vi også landbruget, som jo både modtog sådan en hel del af støtten sådan generelt gennem Marshallplanen, men også fyldte en hel del på de her studierejser. Og
det, man skulle lære i USA, og det de fleste studierejser handlede om, det var et fokus igen på arbejdskraftens produktivitet. Og det er, ja, det var på mange punkter faktisk i modstrid med, hvad man havde gang i Danmark på det tidspunkt. Der var en meget høj arbejdsløshed på landet. I Nordjylland var man oppe på starten af 50'erne omkring en 30% arbejdsløse. Det er rigtig, rigtig mange. Og så kommer der nogen her og siger, at vi skal mekanisere, så vi får brug for endnu færre hænder. Altså, det vagt en del modstand. Men omvendt, så kunne man jo også godt se logikken i de her amerikanske maskiner, traktorer, kendte man godt i forvejen, men især sådan noget som majtærskeren kommer først i løbet af 50'erne. Og den idé, man altså får udbredt her gennem Marshallplanen, det er at gå bort fra at se produktivitet i landbruget som den maksimale udnyttelse af jorden, som jo ellers har været sådan noget, der var vigtigt i Danmark. Til at se i højere grad på den maksimale udnyttelse af arbejdskraften. Og her har vi Landbrugsteknisk Magasin, der sådan prøver at evaluere lidt. Rapport efter rapport lægges nu frem med meddelelse om de mange nyheder, der er taget i brug i amerikansk landbrug. Vi har meget at lære, meget skal tilpasses til vores forhold, men det svinder i vores reservation over for det nye år for år. For få år siden så vi for eksempel med stor skepsis på majtærskernes muligheder her i landet. Det gør vi ikke længere. Der kom skred i udviklingen, også i den gamle verden. Grunden til, at man havde været skeptisk over for majtærskerne, det var det her med, hvad skulle karlene så, hvad skulle de lave om vinteren, hvis de ikke skulle tærske? Så der har vi det her, altså de her modsætninger imellem yderligere mekanisering og så frygten for arbejdsløshed. Og det ideal, man sådan kunne tilpasse til sådan en dansk økonomi, det var sådan et moderne familiebrug, altså en mekaniseret gård i en lille størrelse, altså ikke de her kæmpe gårde, som man kunne se i USA, men en familiegård, hvor en mand og en kone kunne passe landbruget sammen, altså ved hjælp af maskiner, hvor man tidligere skulle bruge et folkehold for at kunne klare høsten. Ja, så vi ser altså sådan et samarbejde mellem danskerne og amerikanerne, som bliver sådan bedre i løbet af den her periode, hvor danskerne først bliver opfattet som sådan ret fodslæbende, altså da Marshallplanen er helt ny, så skal man lave noget, der hedder et langtidsprogram. Og det var sådan, det var den her plan for økonomien, som amerikanerne havde stillet, som altså det var et krav for at kunne modtage midlerne. Og det vagte altså en del modstand sådan i det danske embedsværk. Det var man ikke vant til at lave sådan nogle planer overhovedet. Og man lavede først sådan et, ja, sådan et meget kortfattet, en meget sådan kortfattet plan. Og den blev altså blankt afvist af amerikanerne, så man måtte til skrivebordet igen. Men samarbejdet, især i det her produktivitetscenter, omkring studierejserne og i det hele taget de her produktivitetstiltag blev bedre og bedre. Ja, og det fører mig så tilbage til, altså, hvordan kan man forklare det her med, at Danmark var blandt de deltagere i Marshallplanen, som faktisk modtog flest midler per næse. Danmark var jo ikke sådan blevet sønderbumpet under krigen, og man skulle synes, at ja, måske var danskerne i stand til at klare sig selv. Hvorfor i verden skulle de have så meget det? Men når man ser på det, altså, så har det selvfølgelig noget med sådan den danske økonomi at gøre. Den bare havde været i hvert fald eksportorienteret, og man havde faktisk stor brug for de her dollars, fordi man havde den her lille åbne økonomi. Og det var også noget, man
man ønskede sådan på sigt, at man skulle åbne økonomien igen. Men der er også mere i det. Den amerikanske Marshall-administration kunne godt lide at bruge Danmark som sådan et positivt forbillede over for andre. Og der var mange af de her ansøgninger, som der blev skrevet til både til lån og til studierejser, som fik sådan positive evalueringer. Man var god til at finde ud af, hvordan man sådan skulle ramme tonen i forhold til amerikanerne. Her har vi sådan et dansk arbejderpar, der køber ind i en selvbetjeningsbutik, det er i Brugsen, tror jeg, på fransk, altså så man kunne bruge sådan de danske arbejdere, som man så som meget sådan amerikavenlige, som gode eksempler over for europæiske arbejdere, som måske var mere kritiske, som for eksempel de franske eller de italienske. Så Danmark var sådan klassens duks, kan man sige. Og det samme var Odense faktisk, hvis man ser på Odense sådan en dansk sammenhæng. Det var sådan, bortset fra København, som jo hovedstaden er stor, så var det faktisk den by, der lykkedes med at få flest studierejser. Altså det her, jeg har set nærmere på, jeg kunne forestille mig, at man også har fået mange af de andre Marshall-midler faktisk til Odenseområdet. Og hvordan kan man forklare det? Altså jeg har listet her, en meget, meget lang liste over alt det, man er i USA for at studere fra Odense, altså i skibsbygning og skotøjshandel, frugtavl, husholdning, altså alt muligt. Men det handler om, at den odenseanske og den fynske i det hele taget økonomi passer ret godt til det her program. Man havde mange, altså Odense var den mest industrialiserede provinsby på det her tidspunkt. Man havde mange sådan, større virksomheder inden for jern og metal. Det passer godt til det her. Og så havde man også samtidig et velfungerende landbrug konservesproduktion, som også var vigtige studieemner her. Så Odense var også klassens duks. Og når man så taler om Marshallplanen, så får man tit det her spørgsmål. Var det en succes? Det står jo i dag som sådan et eller andet sted hjælpepakken over dem alle. Men der har faktisk været en del sådan økonomiske historikere, især i 80'erne, som har sagt, klap lige hesten, når vi ser på, hvor meget, altså den sådan den direkte effekt af det her økonomiske tilskud, så var det måske ikke så stort, som vi første omgang troede. Altså de europæiske økonomier, de var på vej til at rejse sig af sig selv, og det ville de også have gjort uden Marshallplanen, lyder argumentet. Jeg vil så måske mere være for det hold, der siger, det kan godt være, at den direkte økonomiske effekt var lavere, end man i første omgang troede, men det, man skal lægge mærke til, det er sådan alle de her afledte effekter et eller andet sted. En meget stor politisk betydning i hele det her koldkrigsspil betød det selvfølgelig enormt meget, og man blev meget sådan tætte allieret med USA her. Og så ser vi også en lang række sådan mere, måske mere kulturelle effekter her, hvor det jo kan være svært at adskille, altså hvad skyldes måske lige Marshallplanen, hvad skyldes måske mere bare en generel fascination af USA, og det simple faktum, at USA økonomisk set klarer sig langt bedre, end de europæiske lande gjorde i den her periode. Man kan måske også nævne det her med, at Marshallplanen faktisk havde en meget lav grad af korruption, når man ser ned i
i det her kæmpe store arkiv, der findes for Marshallhjælpen, så findes der meget sådan, der er meget bekendt ikke nogen, der har fundet sådan direkte spor sådan urent trav. Tværtimod bliver den sådan båret op af sådan en idé om, at vi skal hjælpe vores sådan europæiske fætter. Altså man har sådan en sådan meget ja, sådan direkte forestilling om, at man er sådan beslægtet med europæerne, hvilket man selvfølgelig også var, og man havde mange personlige forbindelser over Atlanten. Og når man ser de her amerikanske virksomheder, som meget sådan beredvilligt slår ud med armene og siger, kom indenfor, kom og se, hvordan vi gør herover, så er det jo også båret af sådan en, ja, sådan en næsten overraskende grad af venlighed og hjælpsomhed. Vi skal da hjælpe de her, vores europæiske fætre. Ja. Hvis man så skal sige noget mere om Marshallplanen i perspektiv, så kan man sige, at planen var med til at fremstille USA som sådan en form for fremtidslaboratorium. Man regnede med, jamen der hvor USA er nu, det er der hvor vi er om en 5-10 år, så det er den her vej, vi skal, og hvis vi tager til USA og studere skotøjsindustri eller detailhandel, så er det fordi, at det er der, vi selv regner med at være om forår. Og så var det jo også en opskrift på det gode liv, i hvert fald til dels. Altså det her med, at almindelige arbejdere i USA, de kunne have råd til eget hus, eget bil, køleskab osv., det var ualmindeligt tiltrækkende for ganske almindelige europæere i efterkrigstiden. Ja, hvis vi ser sådan på det politiske i Danmark, altså der har vi, det har jeg også været inde på, altså der ser vi nogle af de her politiske alliancer, som måske kan virke sådan i, hvis man ser det fra et nutidigt perspektiv, lidt overraskende, altså, at amerikanerne faktisk havde sværere ved at samarbejde med de borgerlige politikere frem for socialdemokraterne. Men man har, altså man deler simpelthen nogle dagsordner her. Økonomisk planlægning, rigtig vigtig del af Marshallplanen, det kunne socialdemokraterne også godt lide. Industrialisering. Socialdemokraterne var godt nok med på det her med, at jamen, landbruget er vigtigt for Danmark, og Danmark er lige nu et landbrugsland, men i fremtiden skal vi støtte den danske industri. Og det var amerikanerne fuldstændig enige med dem i, og sådan tog Venstre for eksempel ikke på det. Det her med, at man kan lave investeringer, altså staten kan lave direkte investeringer og støtteordninger, det var også en idé, som socialdemokraterne var helt med på. Der, hvor man ikke var enige, det handlede især om handelsliberaliseringer. Der ønskede socialdemokraterne i højere grad at beskytte den danske industri, som var sårbar over for konkurrence udefra. Og der var de borgerlige politikere mere villige, eller især Venstre, ikke i så høj grad de konservative, men især Venstre var mere ivrige efter liberaliseringer hurtigt, blandt andet fordi de danske landbrugsprodukter stod stærkere i den her konkurrence. Ja. Og ja, sådan en meget interessant lære af Marshallplanen, eller hvad man kan sige, at det her studierejser og hele det her propagandaapparat, kan man næsten kalde det, til fordel for produktion, for produktivitet, det er den her idé om, at masseproduktion og masseforbrug går hånd i hånd. Så det, man skulle ikke bare lære europæerne at producere effektivt, man skulle faktisk også lære dem at forbruge. Jeg har taget nogle billeder med fra en af de her sådan
oplysningspropagandafilm, hvad man nu skal kalde dem. Skomageren og Hattemageren hedder den. I kan selv finde den på YouTube senere, hvis I har lyst. Men den er sådan meget typisk sådan amerikansk tegnefilm i en rigtig god kvalitet. Den er også lavet sådan lidt morsom. Og den ganske kort fortalt, så handler det om sådan den typiske europæiske hattemager. Han laver en hat, kan I godt se, den ligger heroppe i vinduet. Den var mega dyr. Ja, det passede hattemageren godt, ikke? Han ville gerne sælge en dyr hat. Så har vi skomageren på den anden side. Den fattige skomager, som ikke engang har råd til at give sine egne børn sko. Han får den her idé om, at han vil sådan masse producere sko. Og han går og skal gå en gulig masse igennem, og det er selvfølgelig hans idé, der ligesom vinder til sidst i filmen. Ja, så det her masse forbrug og masse produktion får så skaffet fodtøj til de her stakkels skuldløse børn. Ja, det var skotøjet. Der er også hele tekstilindustrien, som også var vigtig i Odense og også i flere andre byer i Danmark. Og det er jo ikke bare vigtigt ude i sådan i produktionen. Det var også vigtigt selvfølgelig for altså for almindelige mennesker, hvordan det er, man går og ser ud sådan til hverdag. Og da får man altså igen med styrte fra Marshallplanen både sådan adgang til at købe råvarer. Det kunne være bomuld. Er der en, der har fået nogle flotte nylonstrømper, men også sådan støtte til at modernisere produktionen, så man laver standardvarer, altså man laver de her tøj, som vi kender det i dag, medium og large, og så må man så prøve efter, hvad man synes, der passer. Tidligere havde man fået tøj, primært fået tøj lavet efter mål, men man får de her standardvarer, og amerikanerne siger, at det gælder om at lave færre forskellige produkter, så får man mere effektiv produktion. Man kan også se det på reklamerne. Det er faktisk en dansk reklame her, Lady Smile. Hun har fået nylonstrømper. Ja, man skulle næsten ikke tro, at det var en, en dansk Lady Smile her. Men det er også et af de punkter, der faktisk vækker modstand. Det her med, jamen, hvis vi får det her sådan tøj på med standardpræg, bliver vi så ikke sådan til de her masseproducerede dusin mennesker. Altså det er noget af den her frygt, der ligger for amerikanisering i perioden. Her har vi Land og Folk, som var kommunisternes avis, men det kunne næsten lige så godt have været fra konservative stemmer det her. Rationaliseringen ødelægger det individuelle præg på et sæt tøj, og folk vil ikke være dusin mennesker. Dusin mennesker, altså de her ens mennesker. Og så vil en rationalisering hos os skabe masse arbejdsløshed. Der kan vi så mere tydeligt høre kommunisterne her. Ja. man studerede også byplanlægning igen. Altså det her med, at USA kunne fungere som et sådan et fremtidslaboratorium. Her kan vi se, hvordan fremtidens by ser ud. Odense fik Thomas Petris gade, og det var også, altså de første skridt mod den gade var også en studierejse til USA. Ikke sådan direkte via Marshallplanen, men også via det her produktivitetscenter. Vi ser de her amerikanske idéer bevæge sig helt ind i hjemmet. Hvordan stryger man en skjorte mest effektivt? Hvordan kan man tilberede måltider sådan direkte fra frost eller fra dåse? Hvordan bruger vi så den husmorens tid mest effektivt? Her har vi The Atomic Kitchen, altså sådan et drømme køkken, som hvor I kan se husmøderne, altså de ligner ikke nogen, der arbejder særlig hårdt, altså de har meget pænt tøj på, og så gør køkkenet ellers alt for dem.
Ja, sådan blev det ikke helt. Så har vi ungdomskultur, forbrug, og igen den her spejlen sig i sådan den amerikanske forbrugskultur. Vi har her teenagepigerne, der er lidt i tvivl om, hvordan man lige staver til det her nye fænomen. Yankee-barn. Altså, så det er ikke sådan, at man kan ikke nødvendigvis købe ind i USA. Igen, der mangler dollars. Men så kan man i hvert fald lave sine egne produkter, så de ligner noget, der kommer fra USA. Det er også et fænomen, vi kender fra colaen. I Danmark får vi sådan den meget succesfulde Jolly Cola. Og andre steder her har vi en tysk Afrikola. Der findes masser af de her sådan kopi. Produkter, som et eller andet sted bare bygger på den her idé om noget amerikansk, selvom det er produceret alle mulige andre steder. Ja, så vi går altså fra sådan Marshallplanen forstået som ret snævert som en økonomisk hjælpepakke, men vi kan også meget tydeligt se Marshallplanen som en led i ja, både i sådan det politiske spil omkring den kolde krig selvfølgelig, men også som en brik i de her bredere kulturelle forandringer, som vi ser i efterkrigstiden. Ja, det var egentlig ordene. Og så tror jeg, vi har tid til nogle spørgsmål, hvis der er kommet. Den slags, jeg skal se, om jeg kan komme ud af det her. Så tror jeg også, jeg kan måske se, hvis der er kommet nogle spørgsmål.